Velkommen. God aften. Klokken er et par minutter i fem. Solen er ved at gå ned. Velkommen til Monster TV. Jeg troede, jeg skulle lige til at ligge og slappe af, og jeg har lige set en enkelt en med min video, jeg ikke set så meget. Jeg har lige set lidt andet, der hvor jeg flyver i min stue. Med den der racerdrone der. Nej, jeg står her og flyver her med den her drone her. Det her er en Mongo madskole. Det er den drone, jeg vil lige få se lidt af det. Det er jo kun få gange, jeg har gjort det de sidste 5 år. Men nu gider vi ikke mere med drone i aften. Jeg lige vil uploade 5 mere og lave over 10 videoer, men jeg simpelthen er de æg her. De æg her, de holder altså kun til i morgen. Det var det. Jeg tror, at jeg har bedst før 1.3. Det er altså i morgen, så jeg skal altså lave 6 æg. Hvordan gør vi det? Skal vi så tage 2 stegepander eller sådan noget? Nu er den væk. Jeg havde en anden stegepande. Den falder ned måske. Den er faldet helt hen i hjørnet. Jeg ved ikke, hvor den er henne. Åh, irriterende. Så må vi lave meget varm mad 2 gange, yes. Nej, jeg tror bare, vi må spise det på råbrød. Jeg orker ikke så meget mere i aften nu. Så jeg skal til at koge ris og alt muligt. Så lad os bare spise det med mayonnaise på. Og råbrød. Og smør. Men ja, så må vi lave 4. Men må ikke vi kan have 6 spejlæg på den der? Jeg tror en god idé at starte med at putte noget brændstof på, og lige at sige, nej, noget olie, fedtstof. Lad os starte med at gøre det, det vil i hvert fald være en god idé. Det er jo nok lige lidt meget der. Det er sådan der, der er jo 6 æg, så lad os bare putte 6 æg på det. Det er alligevel 6 æg er meget der. Ja, sådan der. Må det ikke det er fedtstof nok? Nej, nu ved jeg ikke, hvor den anden pande er. Det er dog mærkeligt. Jeg har en anden teflonpande der. Og min ryg er lidt stiv der. Jeg overgår ikke lige at kravle rundt nu, det her med her. Jeg tror ikke, det er den her. Nej, jeg ved ikke, hvor den er henne. Den ligger helt herinde i hjørnet her. Den ligger derinde her. Hvis jeg lige skal låne den der. Jeg kan ikke låne derinde der med min arm her. Jeg kan lige... Jo, jeg kan få fat i en kanten her. Her. Yes, hvad skal vi så? Skal vi lave 2 stegepinder? Det gør vi så bare så. Lad os sætte den her på 7, den anden her, så skal vi have mere margarine, så har vi 3 æg på hver. Ej, hvis jeg putter 6 æg på den her, så bliver det nærmest en ægkage, tror jeg. Så lad os smide noget mere. Men det vil jeg lave her nu, så vil jeg hoppe ind, så vil jeg lave 4 skiver rugbrød, tror jeg. Jeg skal ikke have 6 skiver rugbrød med 6 æg. Vi laver 4 skiver rugbrød, og så er det der æg ud for. Og så putter vi kun 3 æg på hver pande her. Og den her stegepande kunne man nok godt have 4 æg på. Men det gør vi så bare. Nu har vi 2 stegepander. Yes, det er det vi gør. Så skal vi lige varme stegepanden op her. Så men jeg har altså ikke tænkt mig at lave flere tusind videoer at kende min lejlighed. Det er kun fordi jeg er gang med at lave det der gamle droner og sådan ting. Jeg kan jo ikke sidde i mit telt og optage om med droner.
Yes. Lad os lige få smurt 4 skiver rugbrød. Det er vist nogle meget små skiver der. Der er også kun 4 skiver. Så skal vi faktisk have en pakke rugbrød op fra fryseren her. Det var da så meget heldigt. Vi har også bondebrød. Vi kan også bruge noget af demo selvfølgelig, men det er sådan lidt sent måske. Nej, ved du hvad, lad os tage en pakke rugbrød op af fryseren. Vi spiser det her på rugbrød her. Yes, lad os bare tage det op her, det er den anden halvdel af pakken der. Min mor kom med et helt rugbrød. Så jeg kan spise helt rugbrød. Jeg har også spist franskbrød og toast. Jeg er lige færdig med min toastbrød næsten. Jeg mangler to skiver toast, så jeg spiste det. Jeg har spist et helt franskbrød. Yes, jeg tror lige, vi skal varme op her. Nej, det er simpelthen så en Mokros madskole. Jeg kalder det 6 spejlæg for 4 rugbrød. Jeg står på den her kniv, jeg skal smøre mig her. Jeg skal smøre på den her. Nej, jeg lavede rigtig meget video denne uge her. Over 100 videoer. Jeg har 10 videoer, der jeg gider heller ikke mere nu. Klokken er 5. Jeg vil ikke tage lige have... Ved at tage mig et glas saft og et par kiks der, men jeg skal også have noget rigtig aftensmad, jo. Så kom jeg lige i tanke om de æg. Var jeg klar over, at der var så mange æg tilbage der? Det var dog så lidt mærkeligt, det forstår jeg ikke. Men så er det fordi, jeg har simpelthen glemt at spise af dem over en uge. Jeg tror simpelthen, det er derfor. Fordi jeg har lavet alt det der video, så har jeg helt glemt om de der æg. Jeg har lavet spejlæg over en uge. Yes. Men det bliver jo ikke færdigt samtidig, de æg der. Så må vi spise over 2 gange. Nej, der bliver så en mad med 2 på, og en med ikke 1 æg. Det gør vi så bare. Også de her tomater her, så bliver der sådan en rigtig gang. Og så mayonnaise og så salt. Men det skal da nok smage godt. Og jeg tror, det er færdigt først på den her. Yes. Lad os vaske smør på plads her. Men det er langt det er flere år, så jeg kan huske, at nogen kunne sige, at der er pandekære, pandekære smager også vildt godt. Det må vi lige finde ud af, hvordan man laver pandekære. Det er bare en skål med noget mel og sukker, vanilje og sådan noget. Hvordan man laver pandekære, kan man jo bruge alt muligt på. Is, pandekager med vaniljeis og syltetøj smager fint. Yes, vi skal have skåret de tomater, vi skal også spise, for jeg tror bare, vi spiser så alle tomaterne her. Lad os gøre det, de skal også spises. De skal lige vaskes af der. Men skal vi knælde de æg på der nu? Skal vi lige gøre det? Lige 3 æg på hver. Der var en, der gik blomme i stykker der. Og... Ej, knælder vi jo helt åndssvagt ud her. 2. Der gik blomme ikke i stykker, men jeg tror, der kom noget skandet i. Jeg knælder mig jo helt åndssvagt ud her. 3. Ej, jeg knælder ikke. Jeg slår ikke ud, tror jeg. Lad os prøve her. Jeg skal slå lidt hårdere.
Så får jeg da i hvert fald lavet spejlæg i aften her. Så. Men den står bedst i morgen. Bedst først. Lad os smide dem i skraldespanden her. Så kan jeg vaske hænder endnu en gang her. Yes. Skraldespanden også tom. Lad os lige vaske hænder igen. Det er hvis jeg står med noget kødsaft, jeg har ekstra sæt, men jeg skal lige fjerne det for det svineord over det hele her. Så må jeg gå ud på mit badeværelse og lige vaske hænder. Jeg skal ikke tage også at have håndvask herinde her. Nej, lad os lige skylle de her tomater her. Små sjerve. Det er sådan en snacktomater, den smager rigtig godt. De er også lækker her. Nå, det er en uge, ja. Og det vil jeg lige skære over på midten og så over på de der. Nej, den der plade der på mit komfur, den går altid fuldkommen op. Selvom den står over på suget, der nu er det vand og iskoldt, jeg skal lige tørre mine hænder der. Og alt simpelthen lige her derovre, den falder ned og det hele der. Yes, jeg skal have lidt tid til at gøre ting her. Så må jeg gøre det, når videoen er færdig. Nej, den her plade går altså fuldkommen mok i varme. Så den står altså kun på 7. Den står på 7 her. Og du sagde, de er jo nærmest færdige. Yes. Derfor så bruger jeg ikke den her. Jeg bruger ikke den her plade så meget her. Der er, du kan se, den er bare brændende varme her. Den står altså kun på 7. Den er helt rødgløden. Så jeg bruger faktisk heller aldrig den pande der bagpå der. Yes, men så må jeg spise over 2 gange. De der bliver færdige først. Jeg kan selvfølgelig også skrue ned. Lad os skrue ned på 6 på den her. Men så går den helt ud måske. Det ved jeg ikke, hvad vi skal gøre. Vi skal bare have lavet de æg, og så må jeg spise 2 gange. Så må det blive 2 del video. En del, hvor jeg spiser det der, og så en del, hvor jeg spiser det der. Lad os gøre det. Vi kan ikke starte på 6 der. Yes. Tak for at se med, og kort.